Billetter til Aarhus Charters store familiedag lørdag den 30. marts, inden vores kamp mod Aalborg, hvor du også får billetter. Her vil der være mulighed for at vinde en masse konkurrencer, høre lidt om kampen, og måske så kigger en af os spillere også forbi. Tag, hvem du gerne vil have med til Aarhus Charters store familiedag. Jeg håber, vi ses.